Jonathan K. Dahl. Jonathan? Ja? Velkommen til. Jeg har booket værelse nummer 108 til dig. Det er lige en etage op, og så på venstre hånd. Skulle der være det mindste? Undskyld mig, jeg mindes ikke om, at jeg har reserveret et værelse. Det lyder måske lidt mærkeligt, men jeg kan ikke huske, at jeg har... hvor er jeg? Jamen, du står i receptionen på Hotel Evilund. Og som jeg kan se her, så har du et værelse for klokken... Ja, nu. Jamen, jeg... Her er nøglen. Du har som sagt værelse 108. Og er der dem... Du er klar over, at du er død, ikke? Hvad? Kære nye beboere, det er med stor sorg, at vi her på Hotel Evilund må bringe dig nyheden om din uheldige bortgang. Skulle det blive nødvendigt, tilbyder vi krisehjælp her på hotellet. Og vi vil gøre vores bedste for, at du får et godt ophold. Trods omstændighederne. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvordan er det... Værelse 108. Der er krisehjælp klokken 9:15. Hallo? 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 Hej Jonathan. Sæt dig ned. Er du også psykolog? Er vi de eneste her på hotellet? Nej. Vi har bare haft rigtig mange sygemeldinger i dag. Kom, sæt dig ned. K. Dahl. Jonathan. Klokken 9. Jeg har ikke brug for det her møde. Jonathan, du skal ikke være nervøs. Lad os bare snakke lidt. Jeg har ikke brug for det her. Jeg vil bare godt have nogle svar. Jonathan, hvis du ikke har behov for det her, så gå tilbage til dit værelse, og så skal du nok få svar. Før eller siden. Hallo? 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 Hej Jonathan, kan du ikke møde op på arbejde i dag? Din kollega har sygemeldt sig. Ja, jeg kører med det samme. Hej Jonathan. Jeg husker, hvad der skete. Jeg var i min bil, og... Det ser ud til, at du er klar til at tjekke ud.